Øh, bankpenge. En lille oplæsning om store penge. Big money. Big surprise. Endogene penge er en slags penge, som bliver skabt af bankerne. De er forskrækkeligt virkelige. Mere end 90% af de penge, som findes på markedet, er skabt af den finansielle sektor selv. Det drejer sig om endogene penge, og den mest lukrative og uproduktive virksomhed af alle. Den går på at sætte fordringer på produktet i verden, altså krav på produktet, penge, uden at bidrage til produktet. Forklaring på, hvordan man så mange kan tjene så meget, uden nogensinde at skabe noget, knytter sig til den måde, som bankerne laver sine penge på. Bankvæsenet sætter penge i verden, som tilgodehavende fordringer på sig selv, der overføres til kunderne, til deres konti, og som fungerer som deres betalingsmidler, kontoindstående, penge. Det er den lille beskrivelse af, hvordan penge skabes som kredit. At kreditgivningen er forudsætningen for opsparing. Helt modsat af, hvad Schlüter han fortalte os, dengang han bad os om at spare sammen i midten af 80'erne. Det faktum, at penge og gæld har fået en del opmærksomhed på det sidste, via både givelser, film, tekster og foredrag osv. Budskabet er dog ikke sådan helt nyt, og den moralske fordømmelse af måden, som pengene skabes på, er lige så tvivlsomt begrundet, som det er sikkert, at den melder sig hver gang, at vi konfronteres med den korrekte beskrivelse af, hvordan det finder sted, og vi rent faktisk forstår den. Pengenes væsen består i at være et tilgodehavende, der fungerer som betalingsmiddel, og de virker som betalingsmiddel uden nødvendigvis selv at have nogen værdi. Pengenes natur er økonomien med dens kriser iboende, da de ikke kan skabes på anden vis end gennem kreditstiftelse. Og derfor så kan kritikken af den måde, som de bliver skabt på, ikke rigtig slå sig igennem, uden at man rent faktisk afskaffer pengene. Det er lidt et problem. Josef A. Schumpeter skrev en bog, den hed Das Wesen des Geldes omkring 1933. Den blev først udgivet i 1970, efter at han var død. Han døde i 1954. Bogen den beskriver videnskabeligt forpligtende, hvordan pengene skabes i det økonomiske system gennem nationalbanker, almindelige kommercielle bankers kreditstiftelse. Han sidestiller datidens guldmønter med kontohaverens fordring på sin bank. Og pointen formuleres med det formål at illustrere bankpengenes væsensfunktion i forhold til guldmønterne, det som man dengang respekterede og forstod som virkelige penge. Pengenes væsen er ikke varens væsen, men deres funktion som betalingsmiddel. Det var også som sådan, at kontohaverens fordringer på guldmønter hos banken dengang fungerede. Lige så væsenskarakteristisk for selve betalingsmiddels natur, som guldmønterne i sig selv var. Guldet med sin egen værdi forvirrede dengang forståelsen af pengenes væsen, karakter, ligesom vi i dag stadig er tilbøjelige til at opfatte dem som noget, der har værdi i sig selv. Dengang anså økonomerne muligheden for at indløse prægede mønter til ædelmetal som forudsætningen for pengenes funktion. Man var bange for, at forestillingen om, at pengenes havde værdi i sig selv, som andet end det værdiløse betalingsmiddel, at det var forudsætningen for deres funktion som betalingsmiddel, og at funktionen ville gå i sig selv uden den garanti. Altså garanti for, at man til enhver tid kunne indløse sine fordringer på banken i guldmønter. I 1972 forsvandt de sidste rester af garantien med USA's afskaffelse af det, som hed Bretton Woods-systemet. Det vil sige garantien for pengenes værdi med en bagvedliggende dækning af dem i guld. Guldfoden blev afskaffet i 1972, definitivt kan man sige. Alle typer af goder, som der kan gøres krav på, tildeles bytteværdi. Det vil sige ejerskab, eller der kan tildeles ejerskab til, kan principielt indgå i en handel. Fordringen på betaling kan cleares med en talmæssigt angivet fordring i f.eks. kroner og øre på en bank.
Regnskabet, det gøres op via bankvæsenet, når der betales. Udvekslingen finder sted. Fordringen på banken overføres fra køber til sælger, uden at pengene i sig selv behøver at have noget værd, som andet end netop betalingsmiddel. Det er man tilbøjelig til at tro, at dem, eller tro på dem som noget, der har noget værd i sig selv, er måske bare udtryk for en form for konstruktiv overtro. Betydningen for, at pengenes funktion som betalingsmiddel, eller bekymringen for, at pengenes funktion som betalingsmiddel skulle gå i sig selv, uden troen på dem som noget, der har værdi i sig selv, har hidtil været ubegrundet. Men det er provokerende let at lave penge, sammenlignet med hvor hårdt det kan være at tjene dem. Bankerne har nok haft for let ved at berige sig selv og andre over de sidste 30 år med deres pengeskabelse. Problemet er klart nok, at der er skabt for mange penge som lån i uproduktive former for aktiver, for eksempel huse og landbrug. Pengeskabelsen har forvredet markedets prisdannelse og fordeling af købekraft, fordi den langt fra er neutral i forhold til realøkonomien. De sidste 30 års økonomiske politik har bygget på påstanden om, at penge tilføres markedet udefra, det vil sige, at de er exogen skabte, at de er neutrale i forhold til de relative priser, at pengemængden kun har betydning for det generelle prisniveau, altså det man kalder inflationen. Således er pengepolitikken reduceret til inflationsbekæmpelse, altså officielt. Man har lukket øjnene for de gigantiske inflationsrater, man har set i priserne på alt, hvad der kan belånes. Boligboblen er et kendt begreb, ligesom de fuldstændig latterlige prisstigninger, som vi har set på landbrugsjord her i Danmark, har meldt sig her inden for de sidste 4-5 år. Alt, hvad der kunne belånes, er blevet det, uden skelen til, om der var produktive aktiver i det eller ej, uanset hvad det var, der lå til grund for udstillelsen af penge, som lån, altså kreditpenge, endogene penge. Pengene er skudt op som lån i kapitalens inflationsværdier, i stedet for som i lån i hænderne på de produktive aktiver eller de produktive mennesker. Schumpeter så for længst, hvordan sådan en prisboble på uproduktive aktiver måtte briste. Post-keynesianerne, ikke at forveksle med ny-keynesianerne, har også haft blik for det forhold, at pengene produceres på markedet af den finansielle sektor selv, og det er underminerende for prisdannelsesmekanismerne og dermed markedsværdien som udtryk for reel økonomisk udvikling. Løsningen på den finansielle sektors problemer er ikke et utal af bankpakker, med krav om større afkastkrævende ansvarlig kapital, kombineret med Nationalbankens erstatning af de dårlige penge, altså de ubegrundet udstedte endogene penge, erstattet med kongens mønt. Man kan ikke lovgive sig ud af krisen, ligesom loven ikke afgør, om pengene har værdi, om der er realøkonomi bag dem. Kun de penge, der sættes i verden som lån til reelt produktive aktiver, bærer sit værd eller bidrager til en produktion, som kan bære pengenes værd. De andre kreditpenge forvrider bare prisdannelsen og skaber ufortjente krav på socialproduktet. De såkaldte økonomiske vismænd glemmer systematisk, eller de husker at glemme, at markedsværdien ikke kan tages som mål for virkelighedens værdier, så længe at pengene sættes i verden på den måde, som det sker nu. Markedsværdien er ikke mål for andet end sig selv. Altså markedsværdien. Så længe at pengene sættes arbitrært, altså tilfældigt i verden, som lån i markedsværdier. Alene i udgangspunkt med markedsværdien selv. Fordi markedsværdierne de kan gå op og de kan gå ned, fuldstændig uafhængigt af, hvad der ligger bag. Man må lære at skelne markedets værdi fra markedsværdierne. Det er en øvelse, som det moderne samfund må gøre sig, hvis den såkaldte økonomiske rationalitet skal sættes ind i en lidt mere forpligtende ramme.